Som sagt, nu er vi kommet til afsnit 3 i. Sådan lærer du at spille Minecraft. Husk nu at se de 2 andre afsnit på et tidspunkt. Men på et tidspunkt kan jeg også lave et afsnit af nogle andre af mine baner. Nu skal jeg beskytte mig, fordi jeg ikke har noget sted. Det nemmeste er bare at grave sig ned under jorden. Du skal også selvfølgelig gennem jorden, og ikke bare smide den væk. Og selvom du vil samle det op med det samme. Men det er det smarteste. Hvis du ikke lige har fået beskyttet de steder. Men du kan jo også lave en portal. I sådan her laver man. Sådan lærer man at spille Minecraft. Skal vi lige ind på en anden bruger, som jeg har downloadet, som du måske godt kan. Den hedder STADT Stat. Der er nogen, der har været inde på den her og ødelægge det. Og han hedder ikke Jesper. Han hedder Lasse. Nej, jeg laver bare sjov. Det er mig selv. Jeg kommer til at gøre det. Men på et tidspunkt, så laver jeg det igen. Men det er jo meget sejt, se, der er mursten. Og der er også, det skulle også være en kirkegård i stedet. Som jeg har skrevet mit eget navn på en sten, jeg selv har lavet. Eller et skilt. Og der er kino. Ja, det var det sgu ikke. Det er kino. Med nogle portaler. Der fører til et dødssygt sted. Helvede. Og der er ovenikøbet røvkedeligt. Her står det. Stefan er død. Jeg har selv lavet skiltet. Men næsten alting, hvis der er et skilt med noget, står ikke på dansk. Jeg tror det står på engelsk. Ups. Det så I ikke. Nu er den lavet igen. På et tidspunkt, så får jeg lavet resten. Altså, det er jo bare den der del af vejen. Nu går vi tilbage til gennem. Sådan lærer du at spille Minecraft. Nu stopper den. Glæder jeg til afsnit 4 i. Sådan lærer du at spille Minecraft. Ses på et andet tidspunkt.